Nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de havde noget at sige. Men der kommer intet ud, når de bevæger deres slæb, og de har jo ikke noget på negativ. For når jeg står på Barrasso og bestiller dobbelt espresso, så vil bierne have min auto, for det er så nede med min stilo. Og når jeg er færdig med min live show og et par 100 kalorier, så det er godt, at vi er groupies, for jeg kan ikke få nok at smige. Det er derfor jeg smiler over hele 5 øren. Folk blev mundlamme, da jeg kom ind ad døren. Hvad der med dem, kan de ikke score tekst, så må daddy hellere lære dem nogle tekst. Jeg giver så meget, jeg giver så meget af mig selv for tiden, og hatten den er flået af for længe siden. Så hvad er det, de er right? Hele landet er så nede med mig, men nogle gange tænker jeg, til os, vi vil have en ny video. Nikker til, hvad der med at bo igen nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden dag. De siger til os, de vil have det værste tilbage. Og jeg kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. De siger, det klæder sig blære, så de fleste i landet kan rappe vores vers. De siger, helt ærligt Jay, helt ærligt Nick. Hvis det ikke kommer fra jer, er det ikke særlig fedt. Så vi er stadig på farten, og vi er stadig dem, de andre ikke må lege med ligesom Larsen. Nogen kan lide Nick og Jay, andre tænker fuck dem. Men pigerne fortæller mig, jeg har der en Justin. Baby, brug din booty, din dreng er nummer 1 ligesom de gjorde det umuligt og blev ved og holder hele klubben åben efter lukket tid. Og jeg tipsy, men ikke fuld, så put lidt mere Grey Goose i min Red Bull. For vi er så succesfulde, og fik jeg tilføjet, at jeg er ung og single. Jeg har set de fleste clubs, jeg har fået så meget love. Hvorfor tænker jeg så? Stadig kommer op i gear, er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. De siger til os, de har brug for en her nu. De siger til os, de vil have en ny video. Nikker til, hvad der med at bo igen nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. De siger til os, de har brug for en anden dag. De siger til os, de vil have det værste tilbage. Og vi kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer endnu en. Her endnu en. Her endnu en. Her endnu en. Det er til de cool kids, til dem der ballin'. Her endnu en. Det er ikke noget problem. Her endnu en. Det er til din booty og til de smukke ben. Smukke ben. Endnu en. Siger til os, de har brug for en her nu. Siger til os, de vil have en ny video. Nikker til, hvad der med at bo igen nu. Kom tilbage igen, kom tilbage igen. Siger til os, de har brug for en anden dag. De siger til os, de vil have det værste tilbage. Og vi kiggede på dem og sagde, okay, det er ikke noget problem, der markerer